Velkommen alle sammen til denne verdenspremiere på vores adventskalender her i podcasten. Marot Blok og Damberg er klar med denne adventskalender, som starter i dag søndag den 31. november. Og vi skulle selvfølgelig starte med maner, så det har vi gjort med vores anfører, Mathias Hebo. Tusind tak, fordi at du ville kigge ind. Tak fordi jeg måtte. Selvfølgelig må du det. Altid. Vi har sådan glædet os til, at du også kom tilbage fra en lille skade, du har været igennem. Men det tænker jeg, at vi lige kan snakke om lidt senere. For i det her afsnit, der skal vi snakke lidt fodbold, men vi skal også snakke lidt anekdoter, lidt historier fra Hebos karriere, og måske et par røverhistorier. Niels Blok, han har altid også lidt i ærmet, som ingen aner noget om. Men Niels Blok, du plejer altid at gå sådan en gang ned i memory lane, og komme med sådan et par små ting. Er det ikke noget med noget Rünek Glavny, sagde du til mig her? Ja, Rünek Glavny. Ja, flot udtale, rigtig nok. Og vil du fortælle seerne og lytterne, hvad det egentlig er? Ja, det kan du tro. Det er jo det store marked og pladsen inde i Krakow centrum. Inde ved hovedtorvet. Så der har jeg brugt rigtig meget tid, især min familie, fordi at vi både kun 8 minutters gågang derfra, og det var fantastisk, som man havde familie eller venner på besøg, at få en øl eller en kop kaffe selvfølgelig. Ikke? Så der er sgu brugt mange, næsten 3,5 år, tror jeg. Er det ikke også noget med, at Krakow er en utrolig smuk by? Den gamle bydel? Helt vildt. Nu er jeg nok meget farvet, men altså, jeg vil sige, at det kan kun anbefale både til unge mennesker, som os, alle 4 her, og lidt ældre, kan man sige. Så jo, det er en helt suveræn by, og fantastisk by om sommeren, også om vinteren, når det er julemarked, så virkelig overrasket over, fed den var den by. Og dem, som i hvert fald har fulgt dig, da du var i Krakow, så må man også blive meget imponeret over, du går jo altid ud for, at der skal mange blomster i din lejlighed. Kan man ikke sige det sådan? Jeg tror sgu ikke rigtigt, at den får du måske lige på. Blomster, nej, det bliver sgu nok ud af mig, Blok. Men apropos det med blomster, så har vi jo sådan prøvet at undersøge lidt, inden vi gik i studiet. Og nu ved jeg ikke, om det er rigtigt, men den historie, jeg har hørt, det er, at, og nu må jeg se, om det er rigtigt, farmor og Maja, eller Majs? Gudrun Maj. Ja, Gudrun Maj, ja. Og Åge. Lige præcis. Farfar Åge. Ja. Der er noget med, da du spillede bold, da du var lille, så grøg blomsterne, er det rigtigt? Det må man sige, ja. Det spillede mur. Lige præcis. Jeg spillede meget hjemme i min farmor og farfars baghave, og fik at vide, at det sidste måtte jeg nødt til at klippe blomsterne, fordi vi spillede så meget jo. Men det endte jo noget godt noget, så de skulle nok klare det sidste. Det var okay. Ja. Og så er der noget med, I har i jeres familie noget med Black Friday. I fejrer den på en anden måde. Kan du prøve at fortælle lytterne, hvad det handler om? Ja, det kan jeg sagtens. Altså Black Friday køber man normalt ting jo på discounted. Men vi mødes faktisk både vores fætter og kusiner. Vi har en rigtig stor familie på min fars side. Så i år kommer jeg jo faktisk ikke, fordi vi har jo kamp jo. Det. Så jeg melder resten om. Så jeg lover, at vi vinder, og så er alle tilfredse alligevel. Og til dem, der ikke ved det, så sætter vi skud ud til Hallum Søren, som tak, fordi han kaster der under bussen her. Men det har jeg lovet at sige til dig. Nå, skal vi ikke gå ind til, hvor I ligesom tager over, og I har forberedt nogle gode spørgsmål til Mathias? Ja, men jeg synes egentlig, nu er vi jo godt i gang med lidt anekdoter og historier, og jeg synes, det kunne være sjovt både at høre lidt om din tid i Lyngby selvfølgelig, men også nogle andre klubber. Vi vil dog sige, at skal der nogle historier på bordet fra den unævnlige klub Farum, så skal de satme være gode, fordi ellers så behøver vi ikke at snakke om det. Du siger, hvor man bliver klogere med alderen, ikke det, man siger? Ja, jeg var egentlig overrasket. Du var vist derude i 3,5 år eller sådan noget, ikke? Men jeg blev fisket for videre dengang. Du var også ung, jo, ikke? Ja, det er rigtigt. Jeg var ikke voksen. Nej, præcis. Jamen, skal vi lige tage den kedelige, eller måske også den glædelige først, i forhold til den skade, du lige har været igennem. Ja. Hvordan står det til med dig nu? Jamen, det står sådan til, at jeg faktisk først skulle spille fra opstarten i nye år til januar, og har så måske også lidt held og lidt flid også, at jeg kom tilbage til kamp mod B93, nok kun et par minutter, men mest at få det der flueben, og så kunne man så spille, når vi skal spille på fredag mod Esbjerg. Nu er det jo optaget lidt senere det her, når det er til, så må jeg spille 20 minutter, og så forhåbentlig må jeg spille 25 minutter til de 2 kampe. Så det håber vi til den tid, når det kommer ud, at det er gået rigtig godt. Ja. Fordi hvordan har det været at sidde ude? Fordi du kom jo tilbage, og er det sådan en samme skade, der har holdt dig lidt ud igen? Eller? Jamen, det kan jo lyde lidt vildt, men jeg synes, jeg var skadet nok. Altså, jeg var ikke skadet indtil jeg blev 27, så jeg føler ikke, at jeg har været andet siden jeg har været 27 og blevet skadet. Så jeg havde noget problemer med min anden akillessene i forhold til noget overanstrengelse, og det er vist ret normalt i forhold til det punkt, at når man har været skadet den ene akillessene, så kommer noget med den anden. Så det er egentlig derfor, det har været. Men nu burde jeg være fit for fight forhåbentlig. Okay. Ja. Og hvordan har det, når du så er ude i forhold til, nu du anfører, hvor meget er du en del af dagligdagen så? Rigtig meget faktisk, tror jeg. Også måske i forhold til nogle andre. Altså som anfører ved også, jeg har et kæmpe ansvar. Jeg vil helst
bidrager på banen, og synes jeg også, jeg er bedst, når jeg er i topform der. Men jeg ved også godt, med den tro, vi har, hvor jeg tror, vi havde en gennemsnitsalder på 22,5 i startstillingen mod, hvem vi har slået B93. Så jeg ved også, når Mark Gytkjær er ude, så bliver vi et væsentligt yngre hold på godt og ondt, fordi det er fantastisk, når det kører. Men nogle gange, når vi måske har kæmpet lidt med det, som i Aalborg for eksempel, hvor vi har mødt lidt modgang, så er det også lidt svært, fordi hvem skal så lige stå frem, når det er modvind? Og jeg har intet imod at stå frem, når det er modvind, og jeg har intet problem med, når der er medvind, at alle de unge får ros. Det har jeg ikke ganske fint med. Det vigtigste er for mig, at vi som klub og som hold kommer op i Superligaen igen. Det er også fordi, jeg ved også godt, at jeg ikke har 10 år tilbage med, og jeg vil hellere spille Superligaen end at spille første division. Ikke for at lyde arrogant, men det tror jeg, vi alle hellere vil. Også i forhold til klubbens eksponering, og i forhold til de unge spillere, vi har, så er det så lidt nemmere i fødekæden, hvis vi ligger i den bedste række. Så selve dagligdagen er rigtig meget med på. Jeg var også med på alle udebaneture, der var skadet, fordi jeg føler også et vist ansvar som at få hjælp af dem i gang, og tage de nogle ting, der nu er i forhold til kedelige ting, som interviews, eller nogle gange snakke med sponsorer, som også kan være lidt trættende for nogen, men for mig skal det sgu nok gå i forhold til, at jeg vil ikke spille i øjeblikket. Så jo, jeg synes, jeg var meget med, men savner selvfølgelig at være inde på grønnsværen, ikke? Det der med, at du har været skadet, Mathias, har det så været sådan, at man i sådan, der er jo også knap så gode dage, det er sådan, der er det for alle mennesker, ikke? Men begynder man så at tænke lidt på, hvad er det, der er måske efter, man ikke skal spille fodbold? Forstår du, mener? Altså gøre sådan nogle refleksioner? Ja, så jeg mener. Eller hvad? Ja, man burde gøre det. Jeg er jo også bare sådan indrettet, at jeg tror, jeg er lidt anderledes. Så jeg burde helt sikkert også måske have, så min mor og far sagde til mig, burde have læst lidt i løbet af min karriere. Det har jeg ikke rigtig gjort. Jeg tror sådan lidt, at ja, sådan der, hvor jeg er, der er 100%, ikke fordi man ikke kan være det, når man læser, men der er jeg bedst i forhold til mig, men selvfølgelig har jeg nogle tanker om, hvad jeg skal bagefter, hvad jeg synes, der er sjovt at lave, og sådan nogle ting der, men jeg har været nødt til at tænke lidt, jeg er i gang med at tage træneruddannelse for eksempel, via DBU, som Lyngborg hjælper med, hvilket jeg også synes er mega fedt, og været på træningsbane med 17 og 19 hold de sidste par måneder, og det synes jeg er mega fedt at kunne gå noget videre, men også det der med at kunne lave de ting, jeg selv synes er sjovt, ikke? Så jo, lidt er jeg startet på, men jeg håber, jeg kan spille til, at jeg kan gå mere, men jeg synes, at fodbold er det sjoveste, også at træne, men selvfølgelig er der også sådan, at din bror, han er jo meget, i hvert fald pundit, tror jeg, man kalder det på moderne dansk. Det må man sige, jeg ser meget ting. Kunne du godt se dig lidt i den verden, eller er det måske ikke noget, der sådan ligger helt? Ja, det kunne sgu godt være. Altså, jeg har jo prøvet lidt på nogle andre forskellige ting, og været med til det, som jeg synes har været sjovt at prøve, så jeg tror mest, jeg har gjort det for at prøve det og se det andet, men det vil jeg i hvert fald ikke udelukke. Jeg synes, det er sjovt at stå og formidle fodbold, og også er med stadig inde, fordi at jeg elsker sgu fodbold. Altså, det er jo elsker at snakke om det og være til ting omkring det, så jo, det kunne sgu helt afgjort være det. Så det der med, at der er onde tunger, der siger noget med, at du skal være sauna-gusmester, det har ikke noget på sig? Jo, det har det faktisk. Det har du er den eneste i truppen, der har en sauna hjemme i haven, eller hvad? Ja, det tror jeg. Det tror jeg faktisk. Faktisk havde vi Jannik Stork, foranværende målmand, som også havde det, som vi blev hooked på. Så tænkte vi, ved du hvad, jeg kan på Polen, jeg skulle brug for noget hygge derhjemme, du ved. Og så køber vi sgu en sauna, og jeg bruger den meget tit, og vi går meget vidt nu, også nede i vores egen klub, vi får sauna op og kører noget isbad og sådan nogle ting i forhold til, så det lyder så pænt recovery-fasen og sådan nogle ting, som er blevet så populære, så jeg kører nogle sauna-gus nogle gange, det gør jeg faktisk, så det må blive på. Det kan jo være sådan noget, at der ligger en karriere også der. Absolut, det kunne sagtens gå den vej. Ja. Nå, det var det tidsspring. Undskyld, Gunnar. Jamen, jeg tænkte egentlig, vi talte jo lidt om det der med, som vi tit plejer at snakke om, karrieren helt fra barnsben. Ja. Har du altid, lige siden du var 5 år gammel, vidst, eller regnet med at håbe på, at du skulle være fodboldspiller? 100%. Ja. Jeg havde min far havde initieret, at man skulle skrive i første klasse, hvad man skulle være. Der skrev folk brandmand eller skolelærer og sådan noget, og så skrev jeg fodboldspiller, og så spurgte min dansklærer mig. For far fortalte mig, hvad du skal også skrive, hvad du rigtig vil være. Jeg vil kun være fodboldspiller. Så jeg tror altid, der ligger lidt i mig, også kvæg, at min onkel har spillet mig i Hvidovre, og min farfar har været æresmedlem og kasserer der, og min far, det med næstvis kamp på Hvidovre IF, dengang de var, altså det er okay nu, men lå i den bedste række i første division, og min bror var i en tidligere til Arsenal og sådan nogle ting, så jeg tror altid, at det var den vej, jeg ville gå af, at vi nok også er lidt miljøskadet derhjemme, på godt og ondt, det at meget omhandler fodbold, så vi har lidt ondt af min søster og min mor en gang imellem, men sådan har det altid været, så jo, det har helt sikkert altid været det, og det er også derfor, jeg er drevet af det, fordi at der fik jeg ved, at jeg kunne spille mere med fod, var jeg fuldstændig besluttet på. Det skulle jeg helt sikkert. Det skulle andre ikke være herovre. Så jeg tror sikkert også, at jeg gør det, jeg altid vil. Jeg synes simpelthen, det er det fedeste og sjoveste at sidde omkring efter en sejr. Ikke at det er sjovt at tabe, men du er med som hold, og jeg synes, det er fedt at dele nogle værdier sammen med et hold, og ikke kun som et individ. Og pushe også så meget energi og krudt i røven, så jeg tror også, det er meget sundt for mig at være aktiv. Ja. Var du sådan, altså du startede i Hvidovre, siger du ikke? Jo. Ja. Og du har vel startet, da du var sådan 4-5 år? Ja, som 5-årig startede jeg faktisk, allerede min far var træner, for det, hvor man bare spillede som 6 og 7 og 8, og var egentlig ganske udmærket at få at vide. Og så som 13-14 var jeg lidt bag i køen og spillede lidt med andenholdet.
Jeg var ikke så høj, og som 15 kom der det berømte talentcenter, der startede min årgang dengang. Der var jeg ikke med, og det var andre 5, så blev plukket til FCK og til Nordsjælland og til Brøndby. Og jeg blev faktisk først plukket som første års 19-spiller, i det jeg havde fået min debut under Per Nielsen, en gammel Brøndby-køjfæ, som heldigvis så et stort lys i mig. Så det er jeg jo taknemmelig for, at gav mig min seniordebut som 16-årig, sammen med Paul Hyperts og færdighed. Så det var noget af en ilddåb, jeg fik. Men det var sindssygt sundt for mig at spille med alle de der gamle røvhuller livet sagt, fordi at, det er der ikke meget tilbage i fodboldverdenen nu, så jeg er sindssygt glad for at prøve det, fordi at, det var hårdt som 16 år at være eneste mand deroppe med til alle 30 bolde alene, og jeg skulle bære mål, og jeg fik tæsk på en sjov måde, så altså, det var en fed læring, så jeg var rigtig glad for, at jeg først kom sent ind i elite-miljøet faktisk. Ja. Eller elite. Super interessant, ikke? Fordi det har vi jo både snakket med Lauke om, og vi har også haft Axel Jørgensen i studiet til en snak om det her benhårde elite-miljø, der jo er helt ned til nogle steder 7-8 års alderen i dag, ikke? Så du var ikke sådan... Du var måske ikke fra starten et helt åbenlyse talent, eller var det mere, var det noget med fart og størrelse? Præcis, jeg var simpelthen så langt ud. Jeg kunne stå, vi sidder på et bord nu til dem, der lytter med, og jeg kunne stå under bordet som 14-årig, tror jeg. Altså, jeg var så lille og var sent udviklet, så det var derfor, jeg var lidt bagud. Så jeg har altid været en rigtig fin pasningsspiller, og været meget verbal, tror jeg. Så jeg har altid været anfører, men jeg har altid nummer måske 6-7 på holdet, du ved. Så, men det er kun kommet mig til gode. Altså absolut ikke, fordi der er ikke noget galt i at være god som lille heller, men jeg tror, det har givet mig noget blod på tanden. Min bror kom til Arsenal som 15-årig, der var der på anden hold i Hvidovre, og jeg skal bare vise, at jeg skal overgå ham, ikke? Altså sådan rigtigt, så det har helt sikkert været vand på min mølle. Hvordan kan du huske sådan, hvordan har du drevet, altså den motivation, du har haft for at blive ved med at kæmpe, og blive ved med at tro på det, selvom du måske ikke har været med elitehold og så videre. Hvordan kan du sådan tænke tilbage og tænke sådan? Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Altså det kom sgu meget det med min bror. Min bror var sjovt nok 4 år ældre end mig, og han var så meget bedre end mig, da han var 15, og jeg var 11, så jeg skulle virkelig kæmpe i haven, når vi spillede, og det kan lyde åndssvagt, men jeg skulle bare slå ham. Jeg tabte jo 5 hver gang, ikke? Altså med det ene og det andet, du ved. Så jeg tror, det har startet lidt det hele, og så i Hvidovre var det sådan lidt, at jeg så 5 af mine gode kammerater blive hentet til de 3 store klubber rundt omkring landet, så blev jeg lige præcis den bedste, kan man sige, og det var jo også meget sjovt at prøve lidt, og så derfra gik det lidt skridt for skridt, og fik noget tilbud fra AB, og hvad fanden var det mere, som var 17, men der havde det bare så godt i Hvidovre, fordi jeg havde en drøm om at spille på Hvidovres første hold, altså jeg kunne lyde det fjollet eller anden division, men det var dengang, man syntes, det var det største, ikke? Og det ville jeg sindssygt gerne, og så kom vi op som anden år så 17 og trænede med et helt år sammen med Per Nielsen, og min bror var der, og så Paul Hyperts, så hvad der ikke var spillere, altså nogle spillere, der er stoppet for længst. Ordentligt drøjt ham Paul Hyperts. Ja, helt vildt. Så, kom også til Millwall, kan man ja, lige præcis. Så på den måde var det jo sindssygt, og det var så sundt for mig at være den yngste. Den næste yngste var næsten min bror på 20, og han var ikke så sød ved mig på holdet, som var det, når vi spiste aftensmad. Lad mig sige det sådan. Det var sgu hårdt bedst. Og nogle gange savner mine venner på U17-holdet eller U19-holdet, men det var sindssygt sundt for mig. Og så sagde Per også, jeg lover at det kommer til at gavne dig fremtidsmæssigt. Det fik jeg nu ret i, Per. Men Mathias, når man så kigger tilbage på dem, du har mødt i hele din vej, og så videre, er der nogle af dem, du typisk set har kunne bevare kontakt? Så det der med at have noget, altså venskaber, ligesom helt tilbage, da det ikke var så seriøst. Lige præcis. Og har du stadig noget netværk der, du måske stadig mødes med? Helt vildt blok. Altså, jeg har venner fra både fra U12 og 13 videre, vi stadig ses med. Jeg gik i skole med, så det er også derfor, at jeg kom så sent ind i A-elite-miljøet, at jeg stadig beholdt det, og det er jeg så glad for. Fordi en ting er, at jeg er fodboldspiller, men jeg er desværre ikke fodboldspiller hele mit liv, så det er også vigtigt, at efter mine senere år, ikke, jeg skal stoppe snart, men at jeg får noget rundt om mit fodbold, at det ikke kun er fodbold for mig, fordi at jeg vil gøre alt, hvad jeg kan. Men nu har jeg også fået børn, så nogle gange, når jeg kommer hjem og jeg taber, jeg er jo verdens dårligste taber, og jeg er også utrolig usaglig, synes mine holdkammerater, og dem jeg også smider på banen, men når snart jeg kommer hjem, så er det også vigtigt for mig, at jeg skal kunne lægge det, og det var jeg sindssygt dårligt til, da jeg var yngre, og det er noget, jeg er blevet meget bedre til med årene. Men det er også det med, er der så også dem, der har hjulpet med at bygge din carport? Det er også alle de der, for der fik du også alle mulige folk sat i. Det må man sige. Jeg har et kæmpe netværk. Det var alle mine venner fra Hvidovre, tømmer og elektrikere og sådan noget, men jeg kan ikke finde noget en skid. Så de sagde, du må godt blive her, du må gerne snakke, men du skal ikke hjælpe. Så det var en fin aftale. Ja, okay. Undskyld, det var et tidsspring. Nej, det findes. Det er den der indre drivkraft, du har, et eller andet medfødt vindergen. Der ligger nok også noget i familien. Helt sikkert. Og helt sikkert. Din bror har været med til ligesom at trække 100%, og min far har sgu aldrig presset os, men altid selv spillet fodbold. Da han stoppede i Hvidovre, var han træner i Avedøre i Danmarksserien, hvor vi altid var med ude om lørdagen, og det blev man jo også lidt drevet af, ikke? Og sådan nogle ting der. Så jo, det kommer nok derfra, og det der med, at jeg vil vinde hver eneste gang, koste hvad det vil, selvom det kan være lidt usportligt. Men hvordan så den næste skridt, det er så der, hvor vi skal... Ja, er det U19, du tager til Farve? Ja, der bliver hentet op der til dem, og... Ja, i Hvidovre, sådan, vores 19-hold i Hvidovre er dårligt. Vi ligger sidst i divisionen, 19-division, og første hold i Hvidovre, det sejler, som det har gjort mange gange før med økonomien, så de kan ikke rigtig skrive kontrakt med mig, og de kunne få en lille sum for mig, som betød ret meget for dem på det tidspunkt. Så jeg tog derop og var der som ungdomsspiller, og vi vandt guld, og så vandt vi sølv som anden år, så var der et halvt eller et helt år i første truppen rigtig at spille, hvor jeg bare gerne ville videre. Og så fik jeg så den
tror, den vigtigste træner i min karriere er Jesper Sørensen i Fredericia. En fantastisk person, og jeg var i Fredericia og tænkte, der kom der, hvad fanden er det for et lortested? Monjassa Park, det blæste selv om sommeren, og jeg boede på et eller andet lortevandrehjem, og jeg var alene, og det var røvkedeligt derovre. Men Jesper Sørensen, jeg trænede simpelthen 4 timer om dagen. På hans fridag jeg mødte Jesper Sørensen, det er nu mig, jeg trænede mig, fordi jeg godt vil, og sådan noget det her. Når der først gør sådan noget med mig, og viser du ved mig, så er jeg simpelthen dybt taknemmelig. Så jo, jeg havde Jesper der, og det var jeg jo sindssygt glad for. Og så gik der jo kun, jeg havde der kun et 13 måneder over, så blev jeg hentet her til Kongens Lyngby, og resten efter det har jo været suverænt. Men er det ikke også det der med, det er vel første gang, du rigtig var væk hjemmefra? Giver det ikke også lidt, at man skal stå på egen ben? Det var så sundt for mig, mand. Det var så, jeg boede i kælderen hjemme hos mor og far, og holdt Champions League-aften hver tirsdag og onsdag med mine kammerater og sådan nogle ting der. Og så det var sindssygt sundt for mig at komme over til Fredericia og bo, og det er en ting, jeg stadig husker varmt tilbage på. Det er det virkelig. Så havde du også et par små stop i Vejle og Silkeborg, ikke? Ja. Altså, man siger jo ikke, altså, jeg er ikke typen, der fortryder ting, men altså, jeg jo godt havde skiftet til Vejle for uden. Der blev jeg lidt forblindet af en træner, der tror rigtig meget på mig, og ikke fordi penge er alt, men en stor kontrakt. Så jeg indrømme en stor kontrakt som 21 år og sådan nogle ting, og jeg kvæg også, at på et tidspunkt i Lyngby havde vi desværre en lidt dårlig historie med økonomi, og vi havde et år inden var der 4, der var skiftet gratis der med den der sag, med vi gå konkurs og sådan nogle ting, og vi fik Mark Strodal og sådan lidt, der var klubben, kan vi overhovedet spille med i toppen første division, hvad kan vi ikke, og sådan nogle ting der, og vi fik fyret træner, så kom Christian ind, og vi rykker heldigvis op, men jeg havde det faktisk, det er sjældent, jeg er ked af det, men jeg havde det sindssygt dårligt i Vejle, det fungerede sgu ikke for mig, overhovedet. Jeg fik en træning efter en første kamp, da vi taber, bliver Somani fyret, som var rigtig skør, men jeg elsker skøre mennesker. Han var sindssygt agerrig og passioneret, og han var lidt min mand, og han elsker mig og bygge hold over mig, men så kom der en måned, hvor jeg havde været der, så blev han fyret, og så kom der romaner til. Og Galcha, ikke? Lige præcis, godt ud, en der hed Galcha, og så røg mig og Gustaf Nielsen, som nu spiller i Klub Brygge, og Malte Ummersen, som spiller i Columbus Crew i MLS. Vi røg alle 3 på B-holdet efter første træning, hvor vi havde lavet løbetræning, hvor jeg sådan tænkte, jeg blev lige nummer 2 til løbetræning, hvad han så i mig. Han skulle ikke bruge os 3 mere, og der havde jeg 3,5 år tilbage med kontrakt i Vejle. Og jeg var sådan lidt, du kan bare gøre B-holdet, så jeg gider slet ikke være B-holdet. Jeg er fucking ligeglad med de der fucking 110.000 for om måneden. Jeg vil bare gerne spille fodbold, og vil rigtig gerne tilbage hertil, men de ville ikke sælge tilbage til Lyngby på grund af deres konkurrenter, og de havde på et tidspunkt i Vejle en kinesisk ejer, som havde så mange penge, at han var ligeglad med det, og tørt røv i dem, som man sagde til mit ansigt, og jeg synes, det var så respektløst. Men, så jeg blev lavet til Silkeborg, som du siger, og var sindssygt glad for min tid. Der nåede kun et halvt år der i Superligaen, inden at jeg så blev købt tilbage hertil, da det var. Jeg kan huske, da vi spiller den der kamp i Helsingør, ret mig, hvis jeg tager fejl, hvor vi får udlignet til sidst. Og, der husker jeg, at du spiller i Vejle der, men jeg husker, at jeg ser dig på tribunen. Præcis, altså ikke, det er jo ikke så, men vi har faktisk set kampen i Vejle den dag, jeg ikke i truppen. Jeg var på det tidspunkt, hvor jeg var fucking ligeglad med den klub. Jeg synes, de har pisset mig op og ned af ryggen. Jeg kan faktisk rigtig godt lide Henrik Tønder, som er der, og er super menneske, men på det tidspunkt med de ejer, der var der, han fra Moldova og en anden, så jeg tænkte, jeg skal sgu op og se Lyngby sammen. Thomas Sørensen havde inviteret mig op til frokost inden og sammen, og så skulle jeg op og se Lyngby. Og så endte så resten af historien, det var den vildeste kamp og dag, og jeg var også sindssygt glad på Lyngby's vegne, fordi det var jo et fejlskifte. Jeg er et meget ærlig menneske, og det var et bagklodskab lys, et skifte, men nogle gange i fodbold skiftede det også bare, og det lærte jeg bare på den hårde måde, og det var også sundt for mig næsten. Men Mathias, sådan er livet jo også. Ja. Man tager nogle valg, det er jo ikke sikkert, man tror det, når man tager valget, det er det rigtige, og fred være med det, ikke? Altså, men jeg tror også, det er jo det, du måske også som anfører, jeg siger ikke, du skal være karriererådgiver for de unge mennesker, men hvis I nu bliver en agent for viden, prøv at høre, du skal tage til Farum, eller hvor du skal tage hen, og du får det 3-dobbelte løn. Altså, det er jo igen det der med, man ved, man har, man ved, man får, og det er jo det, hvor man kan du kan som anfører også give noget god sparring. Om de så vil lytte til dig, det er en anden snak, men du har det i hvert fald prøvet det på din egen krop. Kæmpe enig. Helt præcis. Det som Niels prøver at sige, det er, at du skal sørge for, at Pete forlænger. Ja, præcis. Det er jeg kraftet med i gang med. Jeg tror, det løber kørt, gutter. Jeg var ved at give min løn selv, for han kan blive her. Ja, han gør det også godt. Ja, det er slet ikke. Så er du her i noget tid, og så ryger du til Polen. Lige præcis. Ja. Og det var det en omvæltning på godt og ondt? Kun godt? Ja, det var det. Altså faktisk kun på godt. Altså det skal siges, jeg var pisseglad for at være her i Lyngby på det tidspunkt, og var fandme i tvivl. Jeg havde lidt tilbud fra Viborg og fra Sønderjyske og fra OB og fra Randers, hvor jeg gik for snak, og alle 5 bare for at snakke, men alle 5 var jeg slet ikke i tvivl om at sige nej til, så ville jeg skulle være her. Så var jeg oppe i AK Stockholm og snakke, og så spændende. Og så lige inden
efter det, så kommer Polen lidt ud af det blå, Cracovia, altså, det har jeg sgu ikke hørt om før. Jeg kom ind om Wisla Krakow, som vi havde i min klub. Men lå min agent selvfølgelig at tage ned. Og så får jeg også et økonomisk tilbud, som er så voldsomt højt, at selvom penge ikke er alt, selvom vi snakker om det, så var jeg simpelthen nødt til at sige ja til det, i forhold til det, og der er ikke nogen skat i Polen, så det betyder også noget. Så jeg tager derned, og så ser jeg faciliteterne, og det er lige blevet bygget i 2020 et helt nyt træningsanlæg. Vi har Polens 3. rigeste mand, som har et kæmpe IT-firma, så han har så mange penge, at det er hans klub, han holder med som barn, og så bygger han det vildeste anlæg, og så det var en for vild oplevelse, og jeg er dybt lykkelig for at opleve det, selvom jeg desværre var skadet til sidst, men jeg havde en fantastisk tid der. Jeg følger dig jo lidt på sociale medier, der kan jeg også se, at det er lidt noget andet end Lyngby Stadion, selvom at vi har et dejligt stadion, hvor vi sidder nu, så det er jo en stor liga, det er jo sindssyg passion. Altså, præcis. Nu snakker jeg både med Thomas Berg og Niels Frederiksen, de ringer til mig, inden de blev ansat, der bare for at høre min indsigt i det som spiller, hvor de også har skrevet til mig efter og sagt, at du har sgu ret i det, du sagde. Du glemte bare at nævne 10% mere. Altså, det er så vildt dernede. Forestil dig, at det er et land med 50 millioner indbyggere. De ser ikke Premier League eller Liga som i Danmark, fordi de har ikke råd til at have parker som i Danmark. Gennemsnitsløn er 7.000, så alt det, de ser, det er det hold, de holder med. Vi har nogle gange kørt ud til udbaner i Radom. Det var noget, altså det er det vildeste sløjteby, altså for krigen. Der var ikke en menneske der, når vi boede på hotel, og dagen efter, når der blev flot op, så var der 18.000 udsolgt. Altså, med fuldstændig passionerede fans rundt om det hele, ikke? Og på det er ikke sådan, som de står med klap. Nej, præcis. Og så da jeg kom ned, der er det lige ved at rykke ned året inden, og vi bliver så nummer 7 første sæson. Nummer 2. sæson, der er virkelig spillet en god sæson og slår lidt igennem, der ligger vi nummer 1 efter 4 kampe, har 4 sejre. Og det er jo første gang, jeg kunne mærke det, at man spiller for en stor klub og en topklub, at man kan ikke gå ned i byen, uden man blev spurgt om billedet og sådan nogle ting der. Og så klipser jeg sig senere 3 måneder, hvor vi tager 4 kampe i træk. Der kunne jeg altså ikke spise det samme sted, man har gjort før. Og det kunne være helt vildt at prøve. Ja. Hvordan er det? Altså, når man kommer fra ja, men det var sindssygt for mig. Det var helt ærligt, det var sindssygt at prøve. Og jeg var sindssygt glad for, at jeg faktisk var 26 og 27, og ikke kun var 20-21 år, fordi det har jeg ikke været klar til. Helt ærligt, det havde jeg ikke. Fordi der var så højt at flyve, og så når der faldt virkelig dybt. Det var så resultatorienteret. Vi ligger nummer 1 efter 4 kampe i sæson 2, og det kører så godt for os. Vi har 3-4 på rundens hold, og jeg har fået bud fra Liga af Warszawa, men jeg siger, nej, jeg vil godt med i mesterskab. Ikke? 4 kampe senere tager vi 4 kampe i træk, så ligger nummer 4, og så lige pludselig så er der bare vores træner fyringstråd. Ikke? Altså, og normalt sidste sæson blev vi nummer 10. Altså, det er så vildt dernede, altså, i forhold til det, og det var så sundt at prøve, men en fantastisk tid. Altså, jeg har ikke været der for uden, og altså, jeg er så glad for, at jeg er i Lyngby nu her, men jeg tror, jeg havde været skadet, så jeg nok stadig blevet dernede, fordi det var så fedt. Men var det ikke også, jeg synes, jeg har hørt en anekdote, du fortalte en gang, og jeg ved ikke, om det var en anden podcast, det der med, at normalt du er vant til herhjemme for Danmark, man har sådan en form for bonusordning, man er i fællesskab. Lige præcis. Og der må du ligesom prøve at spørge lidt. Kan du ikke prøve at gøre lytterne eller seerne kloge på, hvad de går på? Helt sikkert. Altså nede i Polen, altså jeg er jo drevet af fodboldspillet, men 80% af mine holdkammerater i Polen er der faktisk på grund af, at lønnen er så stor, at de også sender penge hjem. Vi spiller sammen med fattige rumænere. Polakkerne tjente heller ikke så meget derhjemme. Og afrikanere og japanere, mange af dem... altså deres penge, de fik sendt hjem til deres familie og sådan nogle ting der. Så der kom ned, når vi vandt en kamp, så fik vi 5.000 euro per sejr netto. Det er ret mange penge, kan du selv sige, i danske kroner. Men det var kun starteløn, der fik den. Så det siger, på bænken, så fik du kun en tredjedel. Og hvis du slet ikke kom ind, fik du slet ikke noget. Og det med truppen fik 0. Det vil sige, hvis du spillede 4 kampe i snit, og så vi vandt cirka 2-3 per. Vi vandt i hvert fald 2 kampe. Det er i hvert fald 10.000 euro, ikke? Det er alligevel 75.000 kroner udbetalt. Så jeg kunne måske gøre det, så vi måske fik 60.000 nogle af os, eller 50.000, så gik det lidt til bænken. Det er den anførergruppe, kom i der, de der 4, og de kiggede på mig, som om, at jeg havde skudt en der for sådan og normalt, hey, we really like you, you are the best, you are an amazing person, but you are crazy, man. Should I give my money to my teammate, and not to myself? Og der fandt jeg jo først ud af det der, at fordi i Danmark har vi jo så godt, altså det der med, at hvis du ikke slår igennem i Danmark, så kan du sgu nok altid blive reddet systemet, hvis du selv giver en lille smule. Jeg siger ikke, at det er nemt, men der er i hvert fald større mulighed i Polen, hvor de kom fra i Rumænien og sådan noget. Altså, der bliver du ikke lige reddet noget, der får du ikke lige kontanthjælp eller et eller andet. Altså, det er bare sådan, det er. Så vi fik dog lidt til sidst, at det var halvdelen på den på bænken, og det med truppen, ude for truppen var en tredjedel. Og det var jo meget for de unge spillere. Jeg tænkte bare sådan, vi har nogle unge spillere i Polen, som måske tjente 200 euro om måneden. Og nogen, der så fik 25.000 euro om måneden, af os, der startede inden. Måske hvis de bare fik 2.000 euro per kamp, det er altså mange penge for dem. Og så tænkte jeg, måske de også vil give lidt mere til fællesskabet, og
sådan som man tænker. Så jeg fik det igennem det sidste, og det var jo også super fedt, man kunne det, og det viste jo også, at man havde noget at sige, og man havde gjort noget rigtigt, så jeg fik ikke delt det helt op, men jeg var sindssygt glad og tilfreds, og at få de nogle vigtige igennem, som jeg tror på længden. Jeg siger ikke, at det var derfor, at vi blev bare nummer 10 første sæson, og så blev det nummer 6 i anden sæson, hvor det virkelig spillede. Jeg siger ikke noget med det at gøre, måske var nogle mekanismer, der måske ramte et eller andet, tænker jeg. Så det var derfor, ja. Wow. Ja. Så det var en fed tid, I havde også som familie? Ja, både og. Især starten var fantastisk. Det var røvhårdt til sidst. Altså, efter 2 år, der går skide godt, du ved, og så får jeg bud fra Liga Warszawa og fra Brøndby. Liga Warszawa byder 10 millioner på mig, og klubben vil have lidt mere, fair nok, og Brøndby byder på mig, og bliver nok også enige med klubben, for at vide, og snakke lidt med Brøndby om at tage dertil. Og til Liga Warszawa, og får også et rigtig flot tilbud fra Cracovia på en 4-årig aftale oven det, og har så faktisk 5 år mere, efter at have været der 2 år. Og sådan en kontrakt på 5 år, hvor hvis du siger ja til det, så er det ikke meget arbejde, man skal lave efter. Så meget kan jeg sige i hvert fald, og jeg bliver også rigtig smidt af det. Og så sker der det, vi er på træningslejr nede i Tyrkiet, lige efter januar, vinduet åbner, og jeg skriver bare med vores fysioterapeut og træner, fordi jeg er på vej, enten skal på vej væk, eller ved at forlænge, og vi skal ikke have mig skadet, så det er klubbens valg, og der er ikke noget dårlig stemning, men det gør jeg bare. Og så tager jeg et skridt tilbage i en normal passagerøvelse, og så er der en som der træder mig i hælen, og så ligger jeg mig ned, og ham fysen griner, rejser den op, fordi jeg laver tit pis. Jeg siger, jeg kan ikke rejse mig op, rejse den op og sådan noget. Og så skrev jeg min akilles ind over. Lige der. Og vores præsident er nede der, og vi flyver så hjem. Jeg bliver fløjet privatfly, det er også lidt noget andet, dagen efter, og bliver tjekket af en læge i Polen. Lewandowskis læge faktisk, landsholdslægen fra Polen, og han tjekker mig, og jeg forstår godt polsk der på det tidspunkt, og han siger jo til ham i præsident, som står derinde, at det er ikke bare noget, altså det er a complete rupture. Så præsidenten kigger på mig, han er en fantastisk menneske, som er desværre død nu, kigger på mig, og så gør han sådan, jeg klapper lige på skulderen og siger, I'm sorry, but you're out a really long time. Og det er jo så også rigtig lang tid. Jeg var ude i 18 måneder, men det gjorde så også noget, at klubben selvfølgelig kunne sælge mig. Klubben, de trak deres tilbud tilbage. Det kan lyde hårdt, men sådan er det altså nogle gange i business. Det var for meget at give mig den suverænt største løn i klubbens historie, for at blive mig. Så ja, det var jeg jo pissebitter over. Det gjorde sgu ondt, men ved du hvad, så har jeg fået nogle andre ting med. Men jeg har også stadig halvanden tilbage i Cracovia. Jeg får så en forlængelsestilbud på 2 år. Men på det tidspunkt er min kone højgryd med nummer 2, og hun bor hjemme i Danmark med min store søn, som nu er 6 år, som på det tidspunkt var 3 år, som begynder at savne mig rigtig meget. Ja. Og der tror jeg bare ikke penge nok alligevel, i hvert fald ikke i mit mindset. Så det sidste halve år bor jeg faktisk alene nede i Krakow, hvor jeg er på vej på banen og prøver at komme tilbage. Og jeg får et rigtig flot tilbud stadig fra klubben, og jeg siger også bare 1000 tak for tilbuddet, men jeg tror sgu noget er vigtigere derhjemme. Og så vil Lyngby jo også rigtig gerne have mig tilbage igen og være mere omkring. Og jeg synes, der var sindssygt mange spændende ting på det tidspunkt, hvilket jeg synes, der stadig er. Og jeg har fået mit udlandsophold, kan man sige. Så det er også godt lidt no-brainer. Så selvfølgelig var jeg ærgerlig over, at det kunne have været noget andet. Og det har været Liga, Brøndby eller Cracovia, jeg ved jeg ikke. Men jeg er faktisk ikke en type, der kigger så meget tilbage. Jeg tror sgu, jeg har fået nogle andre ting med på det punkt. Men en vild læring. Også hvor vildt det der er med fodbold, og hvor meget der kan ske. Fordi at jeg ikke rigtig tænkt på at skifte, indtil jeg fik de tilbud efter hinanden, og et nyt kontrakttilbud, og så lige pludselig var den ene dag til den anden seriøst. Så tager jeg et skridt tilbage, så fucking et skridt tilbage. Jeg løb engang i sprint, og så river jeg kilden over. Det er jo et eller andet sted surrealistisk. Det er jo så sindssygt at tænke på. At du kunne måske have haft en udrettet kontrakt. Præcis, og min agent tror så, det er skjulkamera, han siger, det kan ikke passe det her. Jeg lover, altså de troede ikke på det, og klubben var også lidt ærgerlig, fordi det havde været, de har ikke solgt spillere i lang tid, så det har været en ret god søm for dem at sælge mig for 10-12 millioner. En god historie med at hente en spiller for 2 millioner eller 3 millioner, og sælge den for 4, og vise det rundt det der, ikke? Så, men Polens var helt suveræn til at hjælpe mig efter i min skadesperiode, og når vi er hjemme i Danmark ved at genoptræne, så fik man lige 3-4.000 euro med, fordi at, så havde jeg præsident, og så betalte man det til et rehab. Han døde så desværre i et slagtilfælde, da det var et halvt år inden stoppede, hvilket også var en forfærdelig nyhed for klubben. Og så det sluttede ikke så godt, fordi at det var så hårdt for klubben, at ejeren igennem 40 år familien døde pludseligt, ikke? Så, men selve klubben har været fantastisk til at hjælpe mig efter, så det var også helt fint. Men er det ikke også, hvis du er helt oppe i helikopteren, det er vel også noget med at lære en anden kultur at kende? Forstår du, hvad jeg mener? Altså, jeg ved godt, vi gør det meget op i euro og hvad, men man får måske også mere indtryk i, at og måske værdsætter den verden, vi selv er i. Helt vildt. Altså for mig betyder penge ikke en skid. Selvfølgelig skal jeg løbe rundt, men jeg kører jo ikke Rolex-ure eller dyre biler. Altså jeg er pisse ligeglad med sådan noget. Så for mig er det jeg har været mest med, det er det der med at bo sammen med så mange kulturer. Jeg havde også det sidste år havde en japaner boende hos mig, fordi jeg boede alene for mit hold. Der er ikke noget sted at bo. 2 unge polakker fra 19-holdet, som altså og hjælpe dem og sådan nogle ting, fordi jeg boede alligevel alene. Jeg havde en lejlighed med 8 værelser og 250 kvadratmeter. Det var altså for meget til mig alene, så
Da jeg kom ned, var jeg også sådan, Polen, man også, min mor sagde, Polen har hørt så meget om det, og mine venner, Polen, man, det er kun håndværkere. Altså, det er så meget mere end det, jeg er nødt til at sige. Det er bare på Danmark i sit værste. Vi har så fucking mange fordomme, inklusive mig selv, der kom derned. De er de varmeste mennesker. Altså, hold kæft, jeg har ikke mange... til træning blev der virkelig gået til stålet, altså, fordi, at, som du siger, der var bonusser, men vil gerne starte inden, fair nok, men ude fra banen, altså. Jeg drak ikke lige kaffe eller drak soda med midtbane konkurrenter, som man gør her. Men ellers resten af holdet var det sgu sådan, da det var. Så ude for fodbold har sgu været det, der har givet mig mest i forhold til byen også. Altså, helt suveræn by. Altså, wow, en by. Og til dem, der ikke ved det, men så kan man sige, at de har altid haft et lidt anstrengt forhold til russerne, fordi at det er under 2. verdenskrig. Og det fylder rigtig meget. Helt vildt. Og især da jeg var der lige præcis, så der var rigtig mange ukrainer, der kom til, og flygtninge. Så du siger, at det var også noget, og jeg kunne huske, min mor var lidt bange på et tidspunkt, at det kun er på 100 km væk fra den polske grænse, der kom noget missil og sådan nogle ting der, men på den måde mærkede vi det ikke. Jeg mærkede bare et land, som også er i udvikling, tror jeg, på det punkt her. Så virkelig en fed oplevelse, som jeg aldrig vil være foruden. Jeg skrev jo til dig i sommer, fordi vi skulle derned på ferie, og det er jo, jeg kan kun give det ret, jeg var helt høj, da vi kom hjem, for det var sådan, jeg skal derned igen. Altså til folk, der ikke ved, det er jo en sindssygt smuk by også, fordi det er vist en af de eneste store byer, der ikke blev bombet dengang i krigen. Mange fredede bygninger, ja, så den er jo mega fed, altså med caféer og barer og historie, og så har du en masse, du ved, saltminer, du har Auschwitz, hvis man vil tage den der historiske vinkel, ikke? Altså der er den. Ja, fedt. Nå, men det var ikke min feriefortælling. Nej, det er jo et meget godt billede på det. Ja, for søren. Og så kom du hjem igen. Ja, det gjorde og nu er du her. Lige præcis. Ja. Og det er vi glade for. Det er vi rigtig glade for. Ja, tak. Så nu har vi lige, som du selv afslørede, så optager vi jo ikke i dag, første søndag i advent. Så vi har lige 2 kampe tilbage. Ja. Og hvad tænker du om dem? Jamen, jeg tænker, at vi skal fortsætte med en 3-0 sejr, som vi har gjort de foregående kampe. Seriøst, jeg skal med et Esbjerg-hold, der først har vundet 4 kampe i træk, og i den her række er meget tæt. Mod B93, så synes jeg ikke, vi spiller så godt, men vi spiller jo voksent, og det har jeg savnet, vi har gjort. Og det varmede mit hjerte ud fra bænken af, at vi begynder at vinde de kampe, og vi lige skal spille skide godt, fordi mod Hillerød og Hvidovre, vi har tabt på hjemmebane, har måske været noget af de bedste spillende fodbold, vi har spillet i mange år i Lyngby, er nødt til at sige, men der tabte vi 2-1 og 2-1. Så derfor varmede mit hjerte, at vi holder et 0, og vi vinder, og det var nogle gange, det kan lyde lidt vildt, men det var det, der gør, at vi skal rykke op til sidst. Så det bliver 2 rigtig tætte kampe, men jeg er ret fortrykningsfuld, vil jeg sige. Det siger vel også noget om truppen, selvom at vi har anføreren ude. Altså, så er der sådan nogle, altså, lad os bare fornævne Darni, altså sådan en, der spiller inde på din position, kan man sige, stepper op. Præcis. Altså, vi også Gytter ude, så kommer Stein ind og scorer 2, og det jeg gør lige i vores truppe, det er, at selvfølgelig har folk ambitioner på deres egen vegne, men vi skal også huske, hvis vi skal rykke op, så er det hold, der skal gøre det. Så vi er sindssygt gode til at være glade på hinandens vegne, og det kan lyde lidt barnligt, men det betyder sindssygt voldsomt meget. Så jeg er pisseglad for, når Darni spiller godt, eller Pige spiller godt, fordi jeg ved, at min tur skal nok komme og omvendt. Gyt ved, jeg er sindssygt glad, og coacher Stein. Det ser du ikke andre steder, at Gyt, som er ude, verdensklasse løb til, nogen der ved, at Gyt kan, så er det måske løb godt i feltet, ikke? Og det kan jo Stein nytte godt af, og nu har scoret, og det er også en egen fortjeneste, men det der med, at vi er en helt tro, fordi jeg lover dig, som jeg siger dernede, når vi snakker i vores holdmøder, hvis vi rykker op, så lover det, at det bliver nemmere for jer alle sammen. Det kan jeg garantere, det ved jeg selv, hvis I har store planer, vi har Gods og Storm med, som starter inden mod Hviderusland for mange første klubber, præcis, som spiller, og som er næsten de første på holdkåret internationalt, hvilket kan tage til klubben her og til talentsamarbejdet, men også, at der er muligheder, hvis du først spiller. Altså nogle af Superligaen, der ikke spiller, men det gør vi selv den første og så spiller de. Hvis I også vil videre, og jeg elsker mine ambitioner, men husk nu, jo bedre holdet gør det, så lover I skal nok realisere jeres drømme. Og sådan tænker jeg ikke, det var 19-20 år. Men det er helt noget andet, når man træffer det. Det ved jeg kommer til at ske for dem. Ja. Jamen, hvad siger du, Rasmus? Vil du vi skal kaste nummerne på bussen. Jeg vil bare lige det her med, at du siger det selv, det her med, at vi går ud, vi holder nullet igen. Ikke? Fordi vi har jo nogle gange siddet i podcasten og snakket om, og det, der har været lidt tydeligt, det er det her med, at vi har jo måske haft svært. Vi laver for mange mål indtil det. Vi skaber jo rigtig mange chancer, og vi ligner jo også, synes jeg, et hold i store dele af kampene, som er, vi har en fysisk overlegne. Altså det synes jeg, man kan se. Men det der med, at som Bjelland er ude at sige, vi skal blive bedre og dygtigere til det her med at sætte en ære i at forsvare. Det er præcis. Og det er jo ikke, hvordan... jeg synes udefra set, at de sidste par kampe, der kan man se det som om, at det er noget, I har talesat og talt på. 100% Rasmus, det har I været, fordi vi har spillet nogle fede kampe, men det er bare ikke, vi må bare ikke lukke 3 kampe i træk, 2 mål ind. Det er altså 6 mål, altså hvis man rykker op. Det må vi ikke, så vi vil rigtig gerne spille pænt og godt, men altså nogle gange er det også godt, når vi vinder 3-0, så skal der meget til, hvis folk brokker sig, når vi får 3 vinger. Det er det vigtigste i sidste ende, selvom vi godt vil
spille godt. Så jeg tror, hvis vi kombinerer de to ting, bliver det rigtig godt. Og man skal også på, at nu er banerne altså ikke som Bernabeu Camp nu i sommertiden. De er svære baner. Nogle gange også lidt spille om på det. Så det bliver en rigtig tæt kamp på fredag med Esbjerg. Og når vi der bliver kommet ud, håber det, vi har 2x3 point, så synes jeg, det ser rigtig pænt ud. Ja, også fordi de indbyrdes, der ligger de skal møde hinanden lige om lidt, ikke? Lige præcis. Ja. Lige præcis. Jamen, Niels, han elsker jo anekdoter, og også det der med at kaste folk under bussen. Ja. Er der noget af det, du vil byde ind med? Jeg ved ikke, om du har hørt, men du har ikke hørt Gyts, men han kom med en god historie fra en træningslejr, men det skal vi... det var Pierre-historien der med en spiller, der den er simpelthen så sjov. Hvad fanden har jeg anekdoter, mand, herfra? Ellers med under bussen, mand. Jeg må sige, at jeg har et eller andet, så skal jeg helt sikkert nok kunne komme på et eller andet, når det er. Jamen ellers... Jamen, Niels, hvad har? Jamen, vi kan da spørge bare sådan lidt. Nu har vi haft dig i studiet, ved Gyt forrige gang. Hvis du nu synes, en af de unge, vi skulle prøve at overveje at tage med i studiet, hvem kunne det være? Ja, nu har jeg hørt et par stykker selvfølgelig med Axel, der har været her og sådan lidt og sådan nogle ting. Og nogle, du synes, ej, på det ham der? Ja, jeg er jo rigtig stor fan af Korsbo, jo. Men jeg ved ikke, om han er lidt for genert, jo, når han først vil varme op, så er han jo... så er han jo en fornøjelse. Ja. Altså virkelig en god dreng. Altså, uden at sige for meget, så Gyt, han foreslog Meier, fordi han var bare smadret alle til træning. Altså saver folk midt over. Så skal I stå op, eller så begynder han at lave lidt takling, mens I sidder ned. Ja. Præcis, han er for vild. Ja, nej, det skal vi ikke. Men Korsbo ville være dit bud? Det vil være, ja. Det vil jeg tror, alle folk godt vil have. Det er jo sindssygt hyggeligt at snakke lidt og sådan nogle ting der. Så det kunne sagtens være ham. Men de er jo meget søde, vores unge spillere. Virkelig nogle gode mennesker. Altså det må man sige. Nogle gange har jeg savnet, så nogle gange I må godt blive sure en gang imellem, som jeg også siger til dem, ikke? Og sådan nogle ting der. Det synes jeg også ligger på, når det er der. Så det er kun meget Gyt, der kan være gamle sure mænd. Vi har også Luka Rakic, som er kommet, som også kan have et ild og temperament. Og Jonathan kan også blive rigtig sur, vores målmand. Jeg tror, det kunne jeg godt forestille mig. Så jo, vi har et par stykker om budet, så det er godt, vi har lidt af det hele, tror jeg. Ja, fedt. Så hvis der er en af de unge, der skal have, ligesom du er tit blevet nævnt som en, der godt kan sætte gang i omklædningsrummet og er god humor og så videre. Hvem er det så, der... Ja, det kunne sagtens være Korsbo, der kommer under mine vinger. Pete er også rigtig sjov, men ellers som ikke får ro sig selv. Men altså, det er meget mig, der sætter fuldt dernede. Det er jeg nødt til at være ærlig indrømme. Og det er også vigtigt, at vi har det. Ja. Jeg tror helt sikkert også, sådan, har du et godt socialt omklædningsrum, så tror jeg også, du vil leve godt for hinanden. Det tror jeg, det er også det, vi skal ligge på i Lyngby. Altså, selvfølgelig skal vi ligge i top med første, men når vi rykker op til sommer, du ved, så har vi ikke de samme lønninger som FCK og Brøndby, men vores mål, vi skal spille tætte kampe med dem, fordi jeg kan ikke se, hvordan vi ikke skulle være det samme som Viborg og Silkeborg. Fandt nok, vi ikke kan nå AGF, FC Midtjylland, FCK og Brøndby i længden. Vi skulle tage dem på dagen, men jeg siger, i længden kunne jeg ikke se, hvordan vi skulle komme op omkring det. Vi får en ny stadion. Vi har da akademi i et rivende udvikling, de spillere, der kommer op, er så meget bedre. Vi har dygtige unge træner, når vi er nede at se. Altså, lige nu har vi ikke en cheftræner som sådan. Vi har Bjelland, som også har gjort det jo altså, helt outstanding. Prøv at tænke på, for et år siden var han vores holdkammerat. Altså, nu står han altså som yderste mand, og aura og karisma, så jeg... Det der med Bjelland, der kan vi afsløre, Kim er faktisk bange for Bjelland. Så kan du kan Bjelland komme i studiet uden Kim fuldstændig skal til terapeut bagefter? Ja, det kan faktisk godt være. Han har jo altid noget ærmet med Bjell, skal du tænke på. Altså, han har jo kan altid stikke igen i hvert fald, ikke? Så også skal du være hurtig. Så vi er jo meget gær, ikke? Så Bjell skal du passe på. Ja, han har den der aura over, så ham tør jeg ikke joke med. Møgsvin, ikke? Jo, præcis. Og så til sidst her, så er det noget med, at du har en af truppens bedste profilpartnere. Er det rigtigt? Jamen, jeg har klart den bedste. Men altså, nu når vi snakker om noget, så er det også noget med, at nu er der valg og sådan noget. Er det rigtigt, du stemmer på Rasmus Sebak, Kim? Kim kommer selvfølgelig til kampen på fredag, der ikke? Jo. Ikke? Det gør vi alle sammen og kigger. Jeg kommer ind og må spille 20 minutter, som sagt vi får. Men ikke, så Kim kommer også på fredag. Jo, selvfølgelig. Den har jeg fortjent. Jeg kommer selvfølgelig. Ja, det er godt, Kim. Til seerne, så kan vi afsløre, at Kim han skal til Rasmus Sebak-koncert på fredag. Med mødergruppen. Han kommer ikke til kamp. Ja, vi er jo faktisk, det er ikke noget galt med sikker. Vi har jo holdengageret af en slags. Vi er mange af de unge, og som mig som stadig unge, skal til Sebak. Men det er jo dagen efter Kim, hvor han også optræder. Vi kan både spille kamp og til Sebak-koncert. Ja. Men sådan er det, Kim. Jeg ved det. Altså, det var meningen, at Hebo skulle kaste spillere under. Så var det verden, han kastede under bussen. Ja. Nå, det er fedt. Skal vi ikke sige, Mathias, det var som så vanligt altid en fornøjelse at have dig med. Og vi håber, at måske også, vi kan ikke sige for meget, men måske under sydligere himmelstrøg, vi også får lov til at møde dig. Men det må du stay tuned. Det er fantastisk. Jeg lytter over trofast med, og vi snakker om 10 ungdomsrummet, og kan kun opfordre folk til at lytte med. Det er altid godt med en klubpodcast med gode mennesker, så tusind tak for at være her i hvert fald. Ja, selvfølgelig. Altid. Og tak fordi I lyttede og så med derude. I næste episode, anden søndag i advent, skal vi hilse på direktør Byder.